Velkommen til projekt at være 50 plus og kunne få endnu stærkere knæ, end man nogensinde har haft. Der skete noget forunderligt. Jeg har uploadet en lille video med min ubetinget dejligste øvelse, som jeg har lært trods et helt liv med træning og en hulens masse instruktioner fra alle mulige fagpersoner. Og den erfaring, jeg selv har haft efter sådan 40 år med løb og 45 år med løb, 20 år med elitesport. Så lærte jeg en ny øvelse. Den har åbenbart haft 30.000 visninger, og I er rigtig mange, der har bedt om nogle flere øvelser. Jeg tror, jeg har 5 øvelser, som har gjort en kæmpe forskel. Jeg sidder her på knæ. Det virker jo helt tosset. Jeg satte mig ned sådan her og sad og snakkede med en. Det kunne jeg på ingen måde. Det her med at kunne kravle ned på gulvet, kunne sætte sig på knæ. Jeg har et 8-årigt barn. Du har måske børn eller børnebørn eller andre. Eller gøremål i haven. Det er sådan nogle ting, jeg synes var det aller værste ved ikke at kunne sidde. Jeg kunne ikke komme op fra gulvet, jeg kunne ikke komme ned på gulvet. Det ødelægger jo livskvaliteten. Så lad os nu bare sammen, ikke nødvendigvis tro på dem, der siger, at vi ikke kan løbe, vi ikke kan, men gør noget ved det selv. Grib i egen barm, uanset om du har en stor eller en lille en. Du er med hjemme i min stue igen, på måtten her. Jeg lavede en knæøvelse for en uges tid siden, som I er rigtig mange, der har rost. Det sætter jeg stor pris på, så nu får du nummer 2. Det er her, hvor jeg har taget min måtte frem, men det er fordi, den sådan set ligger her. Den her øvelse, der er det ikke godt at skride og skøjte i gulvet. Den her øvelse, der skal du have fast grund under fødderne, bare til at er rigtig, rigtig godt. Jeg bor i en lejlighed. Det jeg kunne gøre, det var at gå ud i trappeopgangen. Jeg skal nemlig bruge et trin op. Så det kan du lige sidde og tænke over, hvor har jeg et trin op, hvor jeg kan lave den her øvelse, som Christina fortæller. Det er den øvelse, der har givet mig muskler, når jeg sidder og kigger på mit knæ. Og rundt om her, der findes en hulens masse ting, du kan styrke ved at begynde at styrke dem skånsomt. Der er flere af jer, der har spurgt, kan man det med slidgigt? Ja, det kan man godt. Jeg fik at vide, at jeg ikke kunne løbe mere på grund af slidgigt i begge knæ efter de her 20 år med elitesport og stød og slag. Det går ret godt. Jeg har stærkere knæ, end jeg føler, jeg har haft nogensinde før. Blandt andet den øvelse, jeg viste i den forrige øvelse, der ligger herinde i gruppen, og den, jeg skal vise dig nu. Jeg har sådan en lille skammel her, som blev brugt, da mine børn var lidt lave, og de skulle ligesom op i højden i køkkenet. Måske har du sådan en skammel. Det gode er, at den er skridsikker. Måske har du et andet sted, et møbel, der står fast, eller som sagt en trappe. Hvis du bor i et hus, hvor der er en trappe, så kan du også bruge det. Men nu viser jeg dig, hvad det er for en øvelse, jeg laver. Og først, så vil jeg egentlig vise den her fra siden. Fordi hele pointen er, du kender nok sådan en lunges eller et udfaldsskridt, hvor man kommer herud og bøjer knæet ned firkant, og så skubber tilbage igen. Det er en virkelig, virkelig god øvelse at styrke knæet. Den kan være voldsom, og hvis den er det, så skal du bare lade være med at gå så langt ned. Men den helt store forskel med det udfald, jeg skal vise dig, det er, at jeg sætter foden en trappetrin niveau højere, end jeg går ned med knæet. Det vil sige, jeg kommer til at se sådan her ud, at som sagt, den der smør godt, kører godt, gælder ikke her. Her skal man helst stå fast. Det, som jeg gerne vil opnå, det kan du se her, det er en spidsvinkel her. Det vil sige, at jeg kan jo ikke komme så langt ned her, hvis jeg står på flad grund. Så du skal have en lille bitte smule hævelse. Jeg går meget langt frem nu. Det kunne jeg overhovedet ikke for et år siden. Og så skubber jeg mig tilbage. Det vil sige, det du også skal gøre, når du står her, det er at komme herned, så du faktisk kommer ned under, hvad du ellers nogensinde ville i noget som helst styrketræningsrum. Øvelsen består ganske simpelt i at stå her og arbejde med at bøje dit knæ lige inden der, hvor du synes, det bliver ubehageligt. Og så skub dig selv tilbage. Du har allerede lagt mærke til, at de øvelser, jeg laver, jeg kan sagtens finde ud af at bruge en masse vægte og udstyr, men jeg foretrækker det skånsomme træning, som din egen krop kan lave. Og det er det her et vildt godt eksempel på. Bare det at stå sådan her og skubbe sig selv op, er en vanvittig styrketræningsøvelse. Så hvis du prøver at være med, så fedt. Hey, cool for det. Men jeg skifter lige ben, fordi som sagt, så er pointen, at du tager et stort skridt, hvor din fod står fast her, og så skal du ned,
Sørg for, at det modsatte knæ det kommer ned under din fod. Og så kan du gå så langt frem du vil, og stå og skubbe tilbage. Den her bevægelse, jeg laver nu, er fuldstændig sindssyg. Inde i knæet hele vejen rundt. Jeg kan faktisk mærke på det lidt, jeg har lavet nu, når man sidder og kigger på det, at jeg får sådan mælkesyre rundt omkring i knæet. Som sagt, har rigtig god fast grund under fødderne. Nu har jeg stillet min lille skammel her foran dig. Og så ser det jo sådan her ud forfra. Jeg kommer hen imod dig, og så kan det godt være, at man kommer til at dreje sig til den ene eller den anden side. Og det skal du prøve at lade være med. Du skal prøve at skubbe dig selv frem og tilbage. Frem. Og tilbage. Og det er faktisk en øvelse, som den her øvelse, den fik jeg af min kære fætter, der bor i Sverige. Han er CrossFit-instruktør og har vist mig noget af det, han selv kalder tandbørsteøvelser. Svært at forklare, men det er de øvelser, som man gerne vil bruge som styrker, som bygger op, sådan at du kan lave de der vilde øvelser, man laver i CrossFit med vægte, der bliver svunget over hovedet og benbøjninger på tid, og hvad ved jeg. Og da jeg lærte den her øvelse, kunne jeg bare mærke, at det ville være et kæmpe skridt fremad for mig i forhold til min knæstyrke. Det du løfter dig op med, behøver ikke at være så højt som det her. Et lille trappetrin kan være ret bekvemt at gøre det på, fordi det er vi mange. Hvis du bor i en ejendom med lejligheder, så har du trapper ude i opgangen. Hvis du bor i et hus i flere etager, så har du typisk ned til kælderen eller op til første sal. Så kan du bruge det. Eller udendørs, selvfølgelig. Ikke lige, når det er så koldt, som det er lige nu. Men pointen er, at stil dig, tag det lange skridt frem med en lille ophøjet fod, og så står du og går frem over dit knæ, så du får til grænsen på dit knæ, og så er øvelsen at skubbe dig selv tilbage. Du skal trække vejret og holde hagen højt, og forsøge at slappe af i alt andet i kroppen, fordi det er en vanvittig hård øvelse. Jeg kunne lave 3-4 gange frem og tilbage, og jeg kunne slet ikke gå særlig langt, da jeg havde ondt i knæene. Og gradvist kan du mærke, hvordan de mange små sener og led og korsbånd og muskler og alting, der går rundt om dit knæ, pakker dit knæ gradvist ind. Den øvelse må også gerne laves dagligt eller næsten dagligt. Det tager ganske få minutter i starten at blive helt udtrættet, og det vil jeg bare invitere dig til at mærke. Det er rigtig sårbart, det her med knæene, især os, der er løbere, der er blevet ældre. Der er rigtig mange, desværre, der kommer og fortæller mig, at de har fået at vide, at de ikke må løbe mere, og det er en udbredt misforståelse. Det vil jeg bare sige. Den, der har bildt verden ind, at man ikke kan gå ud og løbe korte ture ofte, eller at en løbetur skal være 5 km, før den er værd at tale om, trænger til en kæmpe åndfort. Hvis du ikke kender mig allerede, så vil jeg invitere dig til at kigge lidt rundt herinde i min Facebook-side, fordi jeg har virkelig gjort det til en mission at prøve at hjælpe alle dem, der har et ønske om at komme tilbage til mere træning i hverdagen. Og løbeture er jo så bekvemme, fordi de styrker hele kroppen på 5-10 minutter. Og det handler om at komme stille og roligt langsomt i gang. Det her, det var, som jeg har skrevet, top 3 af mine absolutte favoritøvelser til knæene. Jeg har et par stykker mere, som jeg kommer til at vise over de næste uger. Og igen, hvis du prøver det af, fortæl mig, hvordan det går. Skriv, hvis du har spørgsmål eller usikkerheder. Se dig omkring herinde, og jeg vil især invitere dig til lige at kigge på det her ultimative begynderkursus, som kan være et genopstartskursus, hvis du tidligere har løbet og gerne vil prøve igen. I det kursus ligger der faktisk 3 styrketræningsøvelser, som jeg også ser som super nemme at integrere. Det kan du også finde herinde på min side. Tak fordi du kiggede med, og lad mig endelig vide, hvordan det går med mine 2 ud af dem, der er på top 3. Jeg har sikkert flere, men nu er det bare lige for at være lidt konkret. Tak fordi du kiggede med. Vi høres med.